Ja, hvad? Han startede. Ja. Den tæller ikke. Jo, det er. Jo. Hallo? Hallo? Nej, det er dig. Er det... Start. Er det penge på bordet? Ja. Det, jo. Jeg skulle sige noget om ham der. Jesper der. Altså, han ser lidt underligt ud, men altså, han er sgu meget flink. Han er faktisk meget flink. Han er vild med at løbe og cykle og fiske og sådan noget. Og vi vil godt være med i det der. Pengene på bordet. Han er flink nok. Han ser lidt underligt ud. Ja, ham derovre. Det er Kai. Det er Kai. Kai. Fiskekaj. Kongekaj. Han har faktisk en mail, der hedder Kongekaj. Gmail alt. Skal lige se her. Nå, men Kai han er forvarer. Han passer på fanger nede i Roskilde. Og ja, så er han vild med at løbe. Og ikke pille næse, men pille fluer. Han er jo fluer. Og bygger han skuer. Han er vild med at bygge. Han er faktisk sådan en byggemand Bob. Ikke også? Jo. Ja, Jo. det er han. Ja. Han er god nok. Og jeg har lige været på arbejde, så jeg skal sådan set have det her af. Det er glemt. Ja, han har ikke andet tøj end det der. Nej. Altså, Men pengene på bordet. Ja, det kunne vi godt. Det vil vi gerne. Det kunne vi godt bruge. Ja. Nu. Ja. Så prøv, skriv lige til os. Skriv lige til os, Skriv. fordi vi er klar. Og så kan vi sige som en gris. Hej. Farvel. Skriv til os. Vi er klar. Slut.